Sådan der. Hej alle sammen. Velkommen til far og søn på dyreskuet par 2. Endnu en gang, og vi glæder os rigtig meget til at se, der er nogle nye tyre og køer. Nemlig, og der er rigtig mange køer derinde i hvert fald, og alle andre slags dyr, høns og... Ja, og alt det, som I så. Og hvis I ikke har set den for sidste gang, så klik ned på abonner-knappen og prøv at finde Malte Egholm. Helleskov-kanalen. Jeg ved ikke lige ned. Den hedder Malte. Ja, Malte. Helleskov. Og vi glæder os rigtig meget, så husk at like og subscribe og klikke på klokken og abonnere på den her lille kanal. Det vil støtte kanalen virkelig meget. Ja. Og hvis vi rammer over 10.000 subscribers, så får vi lov til så udvælger jeg en af jer, der kan få lov til at komme med i nogle af mine nye videoer. Så lyder det ikke fedt? Så hej. Nu går vi op ad broen. Mega stejle trappe over jernbanen. Den er lidt levende. Kan du mærke det? Ja, en optisk illusion. Det er nemlig en optisk illusion. Nå ja, det var på museet i går, ja. Ja, det var jeg nemlig. Det er jeg bare ikke klar. Han er lige i gang med at pløje derinde. Ja. Ved du det? Det er den, I plejer at køre traktortræ. Ja. Og nu ser vi er nemlig endelig på dyreskuet. Skal vi bare over i indgangen 9, og så vise vores billetter. Og vi skal faktisk ikke stå så meget i kø, fordi det går sådan rimelig stærkt derude. Ja, og det er super vi skal se køer, heste, grise. Og også griseteltet. Grise. Så følg med her. Vi skal se en parteret gris. Så er vi sammen kommet ind. Ja, og vi skulle lige have tjekket billetterne. Nu skal vi over til køerne, og vi skal tage masser af billeder og videoer. Og husk at like og subscribe, hvis du kender det. Mega hårdt. Ja, og vi skal se grise og parterede høns. Og, ja, og der var nogle høns, der var lidt. Hvis I ikke kan lide tyre med horne og parterede høns og parterede grise, så klik væk for den her video. Det er helt okay. Så der kom lige en advarsel. Og prøv lige at se alle de her maskiner. Og der er mange tusind mennesker. Så vi glæder os rigtig meget. Og vi ses. Der er nemlig traktor. Eller sådan nogle havetraktorer. De har jo havegræsning. Ja. Og man må ikke sætte sig på dem. Men, og der er også knive nede under, ikke? Ja, den kan vi lige filme. Den sidste gang. Jeg bliver lige... Ja, det er lige derinde, ja. Ja. Så over til at støbe fundamenter. Jo, det er i hvert fald til at bruge nogle kæmpe huller. Jeg har set en kæmpe stort bord herovre. Prøv at se, mand. Prøv at se, det er større end mig. Det er helt vildt. Ja, det er helt vildt. Og der er også muligt, der har set i virkeligheden. Det er også gigantiske. Skal jeg filme over til? Prøv at se. Hvis I ikke har set en Majtasker-motor før. Tada! Okay, man. Ja, hjulet, det er jo lige så højt som dig, jo. Ja. Det er jo helt sindssygt. Ja. Jeg er jo god. Og hjulet her, det er næsten lige så højt som mig. Ja. Det er i hvert fald tæt på. Ja. Ja, og så er der Malte, han er dernede. Ja. Og kig, mand. Wow. Det er derude, hvor kornet bliver slået. Ja. Sådan. Der er på plakat. Ja, der blev reklame. Nå, nu er vi ved køerne, og vi glæder os til at se, at der er kommet nogle nye, eller der er nogle... Og hejklanderne er der stadig, så det glæder vi os rigtig meget til at se, hvordan de har det. Så. Hej hej! Hej.
Nå? Og sådan du kan kende Galloways, det er sådan, at de er hvid her, sort her, hvid her, og så er de sort her. Nej, sort her og sort her, og så hvid på maven. Ja. Så skal den lige overvaskes. Ja. Alt det der, det er anguskøer. Vi kan også gå over til at se tyren. Ja, det må vi også hen over og se, ja. Ja. Prøv det. Og der er highlands derovre. Ja, nemlig bare over i den bås der, det var rigtigt. Sådan det var. Jeg elsker det er også flotte heste, ikke? Jeg er glad for, at de spiller fast. Så har vi været næsten det hele igennem med køerne. Ja, og nu har vi set Highlandsene, og det er vi rigtig glade for, og vi glæder os rigtig meget til at se resten og alt muligt andet. Man kan jo ikke nå alt, så vi prøver det, vi kan nå. Så... Ja, det er nemlig rigtigt. Hej! Nu får vi bryggerheste. Ja, det kan godt ligne det. Faktisk. Der går vi igennem her. Så går vi gå ind til grisene. Her er det. Og lunger. Er det egentlig også sådan, vores lunger ser ud? Ja, det er tæt på. Vil du prøve at puste dem op? Bare puste den der. Hvad? Hvordan gør man det? Du puster bare her. Ja, kom lidt tættere på, så bare pust. Ja. Så puster bare alt, hvad du kan. Og så lad være med at få meget luft ind i munden. Det kan godt være, at det smager sådan lidt sjovt. Og det der må være leveren. Ja, det er leveren. Så kan man få handsker på, hvis der er. Ja. Kan du prøve at røre? Og bare tage... Hvor er dem her? Den er inde i leveren. Tror ikke, du kan passe den her? Der er mere væv, og så er det her inde over blod. Men fordi vi puster dem her op, så er de ret skrøbelige. Så er der lunger derovre. Du kan bare over på den anden side. Dem derovre. Den der. Ja. Det er mærkeligt. Ej, vil du se glat? Ja, det er fordi, vi har sprøjtet vand på sådan, men de er også sådan lidt glatte normalt. Ja. Prøv at holde det. Ja. Nej! Ellers så kan være en morgenkur først. Hvis du kigger her, så kan du se, hvordan de bliver større. Det er sådan lidt sjovt. Ja. Så hvad det er? Det er tungen. Det er det. Nu er det så, hvad det her, der er det meget hårde her. Er det ikke stemmebåndet? Ja, det er ikke stemmer, det er luftrør. Nå, okay. Det er der, hvor luft kommer ned igen, for at komme ned til lungerne. Okay. Prøv at mærke, at det er sådan lidt hårdt og rillet. Men så, hvad tror du så, det her op der? Er det ikke spiserør? Det er det nemlig. Så vil du gerne rippe alt det her ned. Hvis du
du nogensinde har fået noget galt i halsen, så er det fordi, i stedet for at komme herned til Spisgaard, så er det lige kommet herned igen i stedet for. Ja, i luftrøret. Ja, og det gør også. Det er så ubehageligt. Ja, den har jeg prøvet før. Sådan der. Den her derimod. Ved du, hvad det er? Det er ikke alle, der gætter det. Hvad er det? Det er mellemgulvet. Den kender jeg ikke. Den sidder her. Det var fordi, det bliver pludselig op, så det er lidt... Det er den, der separerer brystkassen fra maven. Og så hjælper den også, når vi trækker vejret, så løber den nedad. Det er også derfor, at ens mave går ud af, når man trækker vejret over. Det er fordi, den der lige går nedad. Jeg lige også gerne prøve. Den der lever, den... Alt, hvad du kan. Den føles meget... Det er sådan lidt sjovt. Gummiagtig. Ja. Både bløde og lidt hårde samtidig. Ja. Så har vi nyrerne. Nyrerne. Her der har vi bare lige skåret den op, så man kan se den. Okay. Og den her, det er binyren. Hvad sagde du? Binyren. Hvad er det? Hvad bruger man vand til? Hvad? Hvad bruger man binyren? Kan du huske? Hvad var det? Hormoner. Den producerer hormoner, vi bruger i kroppen til at fortælle kroppen alt muligt, vi skal gøre. Det er leveren, ja. Nu er vi ved grisene og grisningerne. Dem, der piper rigtig meget. Ja, nu har det skidt, det går noget meget, og vi har været over og rørt med indmaden. Nyre og lever. Ja, det var super spændende. Og det er det. Der er nogle få, der bliver lavet som 100%. Men altså langt de fleste, det er... Maver. Ja, det er vildt, ikke? Ja, det er helt sygt sygt. Har du øje på Bobby? Jeg vil bare se her. Ja. Traktor eller majtasker. Der er gris eller kylling og gæspe og så videre. Det var mega god mælk. Var det ikke rigtigt, Malte? Ja, det smager ligesom fløde. Ja. Kombineringen Ja. af fløde. Altså, det er anderledes end det der fæsen minimælk nede for Netto. Ja, det kan vi ikke lide nu. Nej, det kan. Eller jeg kan godt lide minimælk, tror jeg. Ja, jeg kan ikke lide det. Nej. Ja, lad os så finde dem. Aymaraner. Og nogle mønsterlændere. Og så dit ansigt og buen må godt komme tættere på hinanden. Så sigter du bare. Fordi ellers så kommer aftrækket til at gøre, at den skubber. Yes. Sådan der. Og så lidt. Men jeg vil gerne prøve, hvis du kunne få den lidt tæt op på dit ansigt. Bum. Og træk. Lidt op til hovedet. Så begynder vi altså at gøre klar til dagen. Røre og løfte, hvis I vil. Det her er den tungeste. Løfte. Det får du sagtens. Det gør de ikke. Ja, ellers er det ikke sat dem op, jo. Ja, det tror jeg.
ærespræmie fra Østlands Kvæg til katalog nummer 600 og opret. Faktisk kan jeg forstå, at den her ko hernede er faktisk den populære avle gode, sunde og rolige dyr, som kan være med til at fremme avlen til løb. Han ved, at far hedder Tim. Stribe ærespræmier til Kåre Larsen og Dorte. Vi vil lige se noget opvisning af køer, tyre. Køer og tyre, og min far han har været så mange gange derovre til hesteopvisning med Frederiksborg heste. Så også virkelig flotte. okay. Se det, kom og se. Godt holder. Sådan her for. Ja. De er store nu. Jeg kommer i hvert fald ikke hjem. De kommer nu alle sammen. De bliver også bare Og så den anden, og så var der en rund styr. Ja. I've been gone in a million flashes, to do it demanding the masses, fading away like a phoenix to rise from the ashes. Don't tell me society's classless. Så er vi på tur. Ja, på dyreskud, og nu vil vi sige farvel til Og denne tak. gang video. Hej hej. Hej. Nå, men jeg skal jo ikke bruge kameraet mere. Hold lige den her. Så skal du bælge den, så jeg slår den her. Nu.